God dag allesammen, mit navn er Chris, og vi skal spille Castlevania Lords of Shadow. Det her det er Ultimate Edition, fordi det er på PC'en, og ja, Castlevania Lords of Shadow, rigtig god titel, det har været ude på markedet i lang tid. Og jeg fik det faktisk i julegave, der hvor at det først kom ud. Og jeg kunne rigtig godt lide ideen med det, jeg kunne rigtig godt lide konceptet bag det. Men jo længere og længere jeg kom, jo mere blev jeg også frustreret med det, fordi at det simpelthen var så sløvt og langsomt, og ja, det føles bare ikke rigtigt. Altså, jeg spilte det på min PS3, og der var bare et eller andet i vejen med det, men altså, jeg kunne virkelig godt lide den måde, hvordan de ligesom startede forfra. Det er et reboot af den klassiske Castlevania-serie, så det er selvfølgelig nok ikke alle, der kan lide det, men jeg kan rigtig godt lide, at de ligesom prøver at starte forfra og ligesom sige, okay, hvordan kan vi give det her et moderne twist, bringe det ind i en ny tid til nye spillere, og ligesom fortsætte med den her mytologi om Dracula og alt det, som vi kender fra Castlevania, men bare prøve igen og gøre det nyt. Og ja, som I nok kan se, så har jeg købt PC-versionen, og der er et par overraskelser der, som gør, at jeg vil hoppe ud i det igen. Castlevania Lords of Shadow 2 udkommer snart, men jeg skal lige advare om, I skal ikke, hvis I er interesseret i historien i de her Lords of Shadow spil, som er et af højdepunkterne ved dem, så skal I ikke tjekke noget info eller trailers for andre spil end det første her, fordi de andre spil, de afslører de største detaljer her i det første spil, altså de går bare direkte til sagen. Jeg ved godt, hvordan, hvad siger man, jeg ved godt, hvordan, der snakker jeg over mig. Jeg ved godt, hvordan at efterfølgerne, de udspiller sig, men jeg ved ikke, hvordan historien kommer til det punkt, bare så vi er med, og jeg ikke tror, jeg sidder og faker min reaktion eller sådan noget, når vi kommer dertil. Jeg har en smule travlt, men jeg vil rigtig gerne spille igennem det her, og så også Mirror of Fate, hvis det er det, det hedder. Og så ellers være klar til Castlevania Lords of Shadow 2. Og ja, PC-udgaven her, den er så vildt lækker. Den er rigtig god video options, og en nice detalje også, at fordi jeg bruger controller, så kan jeg vælge vibrationsniveauet. Så det er meget sejt. Men jeg tror, jeg har sagt nok. Lad os begynde på Castlevania Lords of Shadow. A storm is coming. Mankind faces ruin and despair. The world is changing. Yet hope remains in the hearts of the people. We go about our daily lives never knowing the forces that can change our destinies forever. We are oblivious, ignorant like sheep to the slaughter. This night, in the year of our Lord 1047, marks the beginning of our journey together. A journey into darkness, into madness. I watch him from the shadows. Is he the one? He has come far already, but he will be tested, tested to the very limits of human endurance and beyond. This night he rides looking for the old gods, armed with an amulet that has led him here. Tonight he will begin his journey into oblivion. Det er så virkelig fedt, når det starter ud på den her måde. Så ved man sgu, man har noget godt i vente. Så ja, det er simpelthen vores fortæller, som I lige har hørt her. Og ja, lad os komme i gang. Spillet. The struggle for supremacy is eternal. Inevitable. Victory is the natural objective of every creature on this world. They will kill and die for their kind to dominate. Some call this eternal struggle equilibrium, the balance between light and darkness. Fik jeg nævnt, at jeg også synes, det her spil er rimelig pænt. Altså, på konsollerne var det nok lidt mere stilen, der var pænere end den rå grafik, men nu er det på PC. These are dark times. Times without hope. Men of faith claim that this is a test from God to strengthen our spirit. Perhaps this is true, or perhaps it is simply a pious lie.
If it is true, darkness has come to engulf once proud humanity, and we are witnessing the end of mankind. Wow. Så får vi lige besked om, hvordan det står til med verden der. Der er ikke meget håb, lyder det til. Og der kommer vores vores hovedperson så. Han rider i modsat retning af de villagers, ser det ud til. Hvordan det lige giver mening, det må vi vel se. Hvem mon vores maskerede hævner så er? Får vi et lille sneak peek af ham der. Og det virker da lidt bekendt, hvis man har spillet de andre Castlevania titler. Lidt anderledes, lidt bekendt på samme tid. Nå, der har vi ham. Vores protagonist. Oh god. Okay, ser ud til, at jeg har et job, der skal gøres her. Press X for direct attacks and Y for area attacks. Press A to jump. Combine these actions together to unleash deadly moves. Hørt. Oh yeah. Se, nu kommer vi til det allervigtigste ved den her PC-udgave, som er en kolossal forbedring over konsoludgaven. Det kører simpelthen med 60 frames per second. Næsten 100% superflydende. Altså, det gør en kæmpe stor forskel, synes jeg. Jeg var simpelthen voldsomt imponeret over, hvor stor en forskel det gjorde. Da jeg spilte det på konsol, så ville jeg så gerne kunne lide det, men der var bare et eller andet, der var sløvt og langsomt over det. Ikke længere, hvis I spørger mig. Nå, okay, du vil også have en bid af kagen, hva'? Men jeg har lige fået lidt health, så jeg er klar igen. Ja. Yeah. Fik ham med der. Ah, Get the daggers before they vanish. Got them. Throw daggers by pressing B. Super. Ah, de kommer kravlende over nu. Får jeg lige en dagger. Den er sat med effektiv, den dagger, det må jeg sige. Er der nogen i nærheden? Oh, der var der sgu. Dagger, dagger. Åh, du får også lige en. Der er kun en tilbage. Og der er lige nok ham her på, normalvis. Og din ven derovre. Han kan sætte mig lige for en dagger, kan han. Sidder lige i skabet. Grab the enemy. Okay. Wait. Yeah. Se, quick time events. De kræver ikke en bestemt knap. De kræver ikke, at en bestemt knap skal trykkes. Så det er sådan meget fint. Selvfølgelig så er jeg ikke en stor fan af quick time events, men hvis de skal have dem, så kan de i det mindste gøre dem lidt mindre stressende. Ja, experience points. Okay. Jeg skal have noget mere experience points. Got it. Som jeg sagde før vi startede. Ja, jeg ved godt, jeg snakkede meget og alt det der, men der er rigtig gode options i det her spil, men kan vide om de her tutorials egentlig kan slås fra. Altså det ved jeg ikke, det er jo nogen af jer vil nok se det her spil for første gang, men jeg har spillet det her før, så jeg ved ikke lige, hvad jeg gør der. Okay, hvad skal nu ske? Ah, ja, min skidbook. Travel book står der så. This is your travel book. Use it to buy new combat moves and abilities. Check your inventory and discover useful information about the Castlevania world and its inhabitants. Alright. Her kan vi se, vi har items her. Det kan vi læse på et andet tidspunkt. De er silver daggers. These daggers have been balanced to be thrown with extraordinary precision. They are made of silver and have small bones of saints hidden in their grips. Both characteristics give this weapon its destructive power against supernatural beings, especially those who are descendant of the Lycanthrope Dark Lord. Oh, Jesus, det er ikke godt at sige. Okay, her kommer vi til noget af det vigtigste. Combat cross the body. While most of the Brotherhood utilizes more conventional armaments, Gabriel has been gifted with the Combat Cross, a heavy iron crucifix which hides a retractable chain inside. The crossbody was one of the first relics the
Brotherhood acquired centuries ago. Its full origin is unclear, but it is rumored to have been forged from the nails used to crucify martyrs. So then, iron chain. The original cross relic did not have a chain, and thus it was not very effective as a weapon, at least not against more earthly menaces. One of its first wielders, a Brotherhood artisan by the name of Rinaldo Gandolfi, was responsible for the creation of the now iconic chain. The iron chain was his first decision, and during the forging process, every single link of the chain was quenched in holy water and then blessed to give the weapon more power against the undead. Bare rolig, jeg kan ikke love, at jeg læser alt her i bogen, men jeg synes lige, jeg skulle få et overblik over, hvad det egentlig er, vi render rundt med. Så ja, det er vist den her spil, gerne vil have, jeg køber. Press and hold the X button while airborne to use this direct attack as finisher in any aerial attack sequence. Your chain will smash down on any enemies in front of you as you land. Good for dispersing ground-based enemies. Den køber vi. Skill acquired. New skills has been unlocked. Awesome. Lad os lukke bogen for nu. Kan jeg press the back button? Skal vi lige af på den? Yeah! Se, jeg synes selvfølgelig ikke, det her combat system er perfekt. Heller ikke her på PC'en, men det gør bare så meget. Det hjælper bare så meget, at det kører så meget mere flydende nu. Stand back. I got this. Oh shit. Ah, great. Lige hvad der manglede. Ah, no, get off me. Get off me. Ja, så er det desværre noget quick time events. Button mashing her. Ah, block. Okay. Ah, shit. Den fik jeg så ikke lige. Ah, damn it. This attack is unblockable. Dodge. Jeg er også rigtig glad for, at det er Devil May Cry dodge-system, i stedet for God of War, hvor man skal bruge det højre stik. Mærkeligt nok, så troede jeg faktisk, før det her spil kom ud, at det højre stik det blev brugt til kameravinkel. Men det tror jeg ikke, det gør. Og hvis det gør, så er det vist kun meget begrænset. Så det er desværre lidt en spild mulighed, men det kan selvfølgelig også være tekniske årsager. Quick Recover, den tager vi lige her. Ah, shit. Og ja, jeg ved godt, jeg kan blokke nogle angreb, men nogle gange vil jeg også bare gerne dodge. Oh, han er fandme sur om der. Okay, så hvad skal du dog derop, mester? Godt lige, hvordan det bare står nede i stænger. Det er virkelig flot. Ah, okay. Lad os bruge den her. Gotcha. Så løber du fandme ingen vejen. Best. Ja. Okay. Tid til at få nogle svar. Who are you? I am Gabriel. I have traveled here seeking the guardian of the lake. You are from the Order? They sent you? How do I find them? He will find you. In the forest. Se, det er altså også dejligt, at spillet har rigtig god voice acting. Det synes jeg i hvert fald. Altså, jeg kan ikke helt huske, om dialogen altid er særlig velskreven eller interessant, men jeg kan rigtig godt lide voice acting i det her spil. Eller den voice acting, der nu er. Åh, min hest! Forbandede de fik den. Okay, så må jeg vel fortsætte. Og jeg beklager, at jeg kom til at afsløre andet Gabriel, men vi spiller som Gabriel, gør vi. Så ja, Besieged Village. Den klarede jeg. Monsters Defeated. Det var Lesser Lycanthrope. Måske. Og så en Great Walk. Og så fandt jeg en relic. Det var Silver Daggers. Så jeg har fået det der lille skjold der. Det er Experience Points. Det har jeg fået 70 af. Så jeg kan se...
This is the world map. You can revisit previous levels by using the left stick and selecting the stage by pressing the A button. Så det er selvfølgelig super. Det er selvfølgelig anderledes delt op end de fleste Castlevania-spil, vi lige kender. Men det er fedt, at man kan gå tilbage til tidligere stages, og der er de der trials der. Så det er selvfølgelig det er et plus i min bog. I follow him into the old forest, watching him from afar. He is strong indeed. The one God comes to drive out the many, but here, in this place, God's influence is thin and threadbare. The old gods still hold sway here. Few venture this far into the wood. He is disturbed by dreams, dreams that gnaw at his very soul. He will rest for the night, but rest will not come easy. The battle has left him weakened, but he knows the dream will return, and though he fears nothing on this earth, yet his nightmares sap the strength within him and leave a cold grip on his heart. Tomorrow he will use the old hunting path. Long has it been in disuse, but for now he dreams. Oh, God. Hvad skal der nu ske? What motivates a man to confront the challenges that most of us would run from? Condemning him to solitude, exposing him to defeat and death. The answer is love, a force so powerful that all reason becomes blind to it, blind to all things, even the truth. Loss of love can make a man desperate, desperate enough to do anything to bury the truth, to hide from its pain. Okay. Oh. Jesus, Gabriel. Så er det gerne, du ikke kan lide din drøm. Hvor kommer det lige fra, det der? Det er fandme ikke noget godt noget at vågne op til der. Oh, okay. I hear you seek the guardian of the lake. I will take you to him, but we must be quick. Climb onto my back. Hurry. Okay. Jeg har set et par overnaturlige ting i mit liv, så hvorfor ikke? Alright. Ah, flere great walks. Ah, shit. De der varulve lycanthropes. Ja, jeg ved det godt. Det kan I bare læse, hvis I vil. Så ja, nu er vi på den her hest, der kan tage os til The Guardian of the Lake. Og så skal vi til at angribe dem her. Så. Og så der er væk, men ej, nu kommer de fra begge sider. Det er ikke godt. Timing. Sådan. Damn it. They keep knocking me off. Okay. Sådan. Fucking get off. This is mine. And I'll take it down with me. Okay. Fucking. Gå væk med dig. Du skal ikke komme tættere på. Nu er det nok. Okay, så kan vi også tage den igen. Hvorfor ikke? Ja, nej. Gør modstand, gør du. I like that. Ikke nok. Slet ikke nok. Se. Ligesom den anden. Ah, shit. Den gode gamle kig væk i 2 sekunder, og så går det galt. Jeg tror lige, jeg ændrer nogle options her, hvis det er i orden, fordi hvor er det nu? Shadows, de skulle ikke være på high. Hvad er det nu? Hvorfor kan jeg ikke finde det? Nå, extras. Combat, display. Nå ja, det har jeg sat af, alt der. Så experience gains, der er sat af. Enemies health bars, der er også sat af. Det tror jeg ikke, det bliver nok nyttigt senere hen. Men Gabriels health bar, der bliver displayet lige over ham, den er også sat af. Og combat damage og health recovery, det kan jeg faktisk lige prøve at sætte på. Jeg ved ikke, om den er god eller hvad den er. Sådan, det er parry attack der. Yeah!
Tid's good, man. Ah, shit, den skulle jeg klare den her. Der var jeg lidt for ivrig på analog-stikket. Kom jeg til at dodge i stedet for. Shit. Yeah. Jeg synes virkelig, det er ærgerligt, at jeg skulle vente. Nå, der kommer hesten. Super. Og timing. Timing. Ah, nej, nej. Du fucker bare helvedes, det gør du. Aha. Nå, jeg kunne lige udnytte dig. Super. Jeg synes virkelig, det er ærgerligt, at man har skulle vente så lang tid på den definitive version af Castlevania Lords of Shadow. Det er aldrig noget i vejen med forbedring, men når det, den originale udgivelse på konsollerne var så problematisk og så sløv, så er det virkelig irriterende, at man skal vente så længe. Det er bare det, jeg mener. Altså, det her, hvor udvikleren virkelig skal se, hvor vigtigt 60 frames per second det er for et actionspil. Altså, det er stort set en nødvendighed for alle actionspil, hvis de skal være så engagerende som overhovedet muligt. I kan nok alle sammen nævne nogle titler, som nogle actionspilstitler, som kunne gøre stor gavn af 60 frames i stedet for 30 frames per second. Nej. Nu begynder de at bruge taktikker og alt muligt. Ej! Hvad fanden, så skal jeg smides af igen? Håber hesten er ok. Ah, great. Der kommer en walk. Nej, jeg kan ikke lige have ryggen til. Sådan. Meget bedre. Jeg kan bare bruge daggers på dem her. Shit. Oh shit, der ramte jeg lige den anden i stedet for. Okay, walk. Just you and me. Vi kan prøve daggers. Ikke så nødvendigt. Jeg har heller ikke flere nu. Shit. Kan jeg ikke lige hurtigt bruge den her? Pause. Ah, okay, jeg tror altså. Ja, det ved jeg ikke. Det slår jeg nok fra igen. Der kunne se det der health recovery. Det slår jeg nok fra igen senere. Ah, shit. Lige hvad lavet air move. Come on. What? Oh, shit. Det var så tæt på det der. Hvem hyler du til? Ah, fuck man. Fem aggressive og hurtige er de. De er ikke så nemme at snyde hele tiden. Oh shit. Ah, fucking hell. Ah, så virker det. Okay, skal vi bare genbruge en cutscene? Nå, hvorfor ikke? Lige minus det der med Lycanthrope eller Lynchrope. Jeg kan fandme ikke. Jeg bliver nødt til at bruge Google Rose eller sådan noget og finde ud af, hvordan man siger det. Jeg må holde op med at snakke om dumme ting. Hvad skal jeg lave nu her? Fuck. I can travel no further. Okay. You will find what you seek ahead. Mange tak for hjælpen. Hvad med dig? Hvad skal der ske? Okay, når vi det. Vi skal godt. Nej, vragen. Gå ikke. Den når mig ikke. Okay, nu begynder jeg. Den forsvinder. Og så lander jeg lige. Ikke den blødeste landing, men jeg skal vel ikke brokke mig alt for meget. Nu bliver lige en cinematic cutscene i stedet for en endgame cutscene. Og så vandrer vi. En lille montage. Hvor må vi kommer hen af? Hele tiden vise. Men vi er begyndt på en fantastisk rejse alle sammen. Okay, hunting path. Så klarede vi den.